har jeg tændt for kolder til hvid. Humphrey Bogart og Bjørn fra Wimbledon. Jeg har det hele på videobånd. Susanne rejste hjem i går, hjem til sin mor i Klampenborg. Alt det TV har gjort de splitter gal. Hun siger jeg ikke er helt normal. Video, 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 den kører nat og dag. Video, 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 når jeg skal slappe af. Og bare tryk på knappen, så er der gang i kassen. Jeg er videoman. Mine venner